synes, det er fantastisk, at det er muligt at samle så mange mennesker sådan på en grå tirsdag formiddag her i slutningen af januar. Det er vi meget glade for. Det er jo en, trods alt en højtidlig dag, hvor man skal fejre, at de unge mennesker her foran har afsluttet et forløb med forhåbentlig masser af hårdt arbejde og masser af god lærdom. Thank you.